den nye farve her. Racing Zone. Rød og grå kontraster på. Ja. Kommer som arbejdsjakke, overall. Cordura-forstærkninger på knælommerne. F-Engen, det er en familieejet tekstilvirksomhed, som ligger i Haderslev. Og de startede op i 1927, hvor Carl Engel han kom hjem fra USA med den geniale idé, at han ville til at lave arbejdstøj ud fra noget der hed Bull Denim, sådan en ny, altså en cowboy jeans stof, som han har købt. Og det købte han over i USA for noget, der hed Irvin Mills. Og så gik han simpelthen i gang. Dengang der fandtes arbejdstøj så kun i almindelig cowboystof. Ikke alle de farver, vi kender til i dag. Men det er sådan set det, der er basis for hele virksomheden. En anden ny farve, som vi kommer med, er det, vi kalder for Dark Zone. Ja. Sådan en jordfarve, kan man nok kalde den. Kommer i bukser og overalls, zip-off bukser, hvor man kan lyne den af som shorts. Og F-Engen er så udviklet til sidenhen således, at det i dag ikke kun er arbejdstøj, men de er så også gået ind og begyndt at lave herretøj eller modetøj. Og så er de også begyndt at lave deerhunter jagtbeklædning, så den niche er også med. Og der lærer vi en frygtelig masse af, for hvis der er noget i eller jæger og kredsene med, så er det med, hvordan tøjet fungerer og membran og alt det der. Og det er en ny farve? Det er en ny farve, der er kommet. Ja, kan man sige en ny zone, som vi plejer at kalde det inden for workzone. Workzone var noget, vi købte i 96 fra Statens Konfektion, og som vi så har videreudviklet designmæssigt. Og så har Lang vi ser en fuldstændig ny kollektion i år, og det sker jo egentlig ikke ret tit. Det sker jo faktisk kun med 7. og 8. år, at der kommer en helt ny kollektion på gaden på Workzone. Og det, der så er kendetegnet ved Workzone, det er, at de har altid været lidt den frække gadedreng i kollektionen, altså også inden for andre mærker. Fordi de altid turde komme med nogle ting, som mange lige siger, det der, det ligner lidt karneval, tør vi det, ikke også? Og så er de så stille og roligt kommet i gang med at gå i det. Og derfor er det et helt nyt design, der er kommet på banen på Workzone. En opfrisker på en klassisk farve, khaki, ja. Hvor man har puttet en orange kontrast på, som lever voldsomt op på billedet af den. Kan du godt få en håndværker til at gå i specifikt design? Det er, må jeg sige, at de skandinaviske håndværkere, de er blevet mere og mere modige. De tør godt nogle andre ting. Altså, hvis du har spurgt om det samme for 10 år siden, så ville jeg nok sagt, at det var svært. Fordi dengang der skulle det hvid og khaki og marineblå. Men i dag der ser vi alle aspekter i farvemønstret. Og også ham, der normalt gik i khaki, altså tømmeren, han er begyndt at gå i grå sort eller i rød sort eller prøve nogle andre ting, og så får han et firmanavn bagpå. Så de er blevet væsentligt bredere i farvespektret nu, end de var for 10 år siden. Altså jeg synes jo, nu er jeg også en pige, den røde farve her, den er super flot. Ja. Hvad tror du, håndværkeren siger til den? Jamen, jeg tror, han synes, det er sjovt at kunne få noget andet med nogle andre kontraster på, fordi tingene har førhen været, eller er nu, kan man sige, meget sort og gråt. Jeg ved godt, den også er sort, men der er kommet nogle andre kontraster på, som gør, at det liver lidt mere op på det. Den vil rykke, hvis jeg tager den ud i butikken, tror du? Det er jeg helt sikker på. Hvad tror du, det betyder for håndværkerens hverdag, at han måske er lidt smartere? Jo, jeg tror egentlig i princippet, at håndværkere, de har jo ikke noget med, at der bliver set lidt op til dem, fordi hvis du spørger en håndværker, så er de jo de eneste rigtige mænd, der findes, ikke også? Og de vil altså godt være dem, der bliver set i gaden og er lidt frækker og bliver lagt vægt til. Og så er der så også den del af håndværkergruppen, som lægger meget vægt på, hvordan de profilerer sig i forhold til de kunder, de skal ud til. Kan de blive genkendt i det, de går? Har de det rigtige logo på ryggen, og bliver de set, og de så samtidig har noget convenience. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at Danmark består jo af rigtig mange håndværkere og dygtige håndværkere. Og de slider heldigvis lidt på tøjet, og de skal heldigvis have noget nyt en gang imellem. Udover farven, hvad forskel er der på den gamle og så den nye? Der er kvaliteten er lavet i en ny vævning, en canvasvævning. Samtidig med det har vi lagt en nanobehandling ind i metervaren, som gør, at den er smudsafvisende og vandafvisende. Okay. Men stadigvæk har en utrolig god slidestyrke og er åndbar samtidig med, som giver en god komfort for håndværkeren, når han har den på. Ja. Tager kollektionerne hensyn til sæsoner? Ja, altså arbejdstøjskollektioner er som regel primært i standard og i vintertøj. Det vil sige, der er en standardkollektion, som er almindelig arbejdstøj, bukser og jakker og veste og t-shirt. Og så er der selvfølgelig en vinterkollektion også, bestående af pilotjakker og vinterbukser og sådan ting. Men der er selvfølgelig også nogle, hvad skal man kalde, mellemsæsoner inde i det. Der er meget nu i softshell-jakker, som er blevet ekstremt moderne lige nu. På overtøjssiden har vi jo så valgt at lave der også kommer i alle farvekombinationerne, en softshell-jakke, ja. Som går ind og tager meget over, hvad flisen har gjort før, og også hvad vinterjakkerne efterhånden gør. Ja. Man er ude i en vind- og vandtæt, næsten 100% vind- og vandtæt kvalitet. Lynlåsene er vind- og vandtætte, samtidig med, at de er lukket til, så man ikke får skidt ind i dem. Og det bliver nok en jakke, som kommer til at dominere billedet meget over, måske ovenikøbet på bekostningen af en almindelig arbejdsjakke.
samtidig med det er vi begyndt at lave lidt nyere t-shirt, hvor det går over og bliver mere fritidspræget. Det er jo den vej, det går med, at arbejdstøj gerne må ligne det, som de går i fritiden også. Fritiden, det bliver nogle lidt helt specielle typer. Det bliver softshell bikerjakker med kontrastsyninger, som vi har taget fra motorcykelverdenen. Det bliver nogle jersey-trøjer med print ned foran. Og det bliver nogle langærmede t-shirt med mere slim figur til de lidt yngre mennesker. Så vi prøver på at få fat i den unge håndværker. Ja. Plus der er kommet nogle nye smarte vinterjakker, som næsten, de kunne næsten tages ud fra en skibakke. Det var så lige en hurtig gennemgang af nogle af vores nyheder. Ja. Som vi glæder os rigtig meget til at komme ud i butikkerne til jer. Hvordan ser du, at fremtidens byggeplads vil se ud? Jamen, jeg tror, at byggepladsen den bliver væsentligt mere farvefuld fremover. De enkelte håndværksmestre og byggefirmaer, de vil begynde at vælge deres farve eller deres zone, workzone, som de vil gå i og profilere sig i. Jeg tænkte på, at måske du havde et katalog eller noget, jeg kunne tage med? Selvfølgelig har jeg det. Det finder vi bare ud af. Men jeg tror også, der vil ske det, at mange af firmaerne de vil lægge mere vægt på, hvad der står bag ved produkterne. Nu har vi simpelthen EU-blomst certificerede produkter på både Engel og Workzone. Og det betyder, at vores varer de ikke kun tager højde for, at den rigtige metervare, de rigtige kemikalier, der bliver brugt eller ej. Men de tager også højde for, at ham, der producerer produktet, stoffet i Italien, han sørger for at ikke at lede spildevandet ud i floden, uden at den kan drikkes. Så fremtiden for Engel? Fremtiden for Engel, det er for det første bibeholde vores høje kvalitet, stadigvæk være miljørigtigt, og så stadigvæk være på forkant med designet.